Den nye Espace er arvingen til hele Renaults know-how om passiv sikkerhed, og den har fået 5 stjerner i Euro NCAP 2015. Der er et omfattende sikkerhedsudstyr med 2 frontairbags, 2 sideairbags i brysthøjde og 2 gardinairbags på forreste række. Der er sikkerhedsseler med forstrammere og kraftbegrænsere i første og anden række. De 3 sæder på anden række har Isofix-monteringsbeslag med 3 forankringspunkter.